3, 2, 1, løft. Så lyder startskuddet igen. Syv, 6, 5, 4, 3, 2, 1, løb. God tur til jer også. 3 kilometer ligger foran jer, så god tur. Vi ses, når I er tilbage igen. Den første 3 kilometer i mål. Tillykke med det. Det er ganske flot løbet. Det er start nummer 423. Tillykke. Det var flot. Er du frisk nok til at snuffe sådan en kasket der? Værsgo, tillykke med det. Og første. Nej, hallo. Nej. Du skal det omvendt. This way, my friend. Yeah, okay. Here you are. Okay. Og jeg tror også, vi har en spurtpræmie til den unge mand, der ligger der, for han ser virkelig ud, som om han har givet sig. Det er Grundtvig. Start nummer 50. Nej, en kasket til dig også, hjemme. Værsgo. Værsgo. Og så skal I huske at tage jeres chip af, og chipene de skal i de her sorte baljer, der står heroppe. Der har vi... Det er jo helt overskud, det der. Så er det nummer 66. Velkommen i mål. Og nummer 7 kommer i mål, og nummer 173. Og vi fik lige nummer 285 ind over stregen i en fin time. Her så får vi lige se, hvordan det kan løbe det der. Godt stort på det til sidst. Og der har vi vores 5 km løber. Det er godt. Så er det fra scratch for 2,5 måneder siden, og i dag i stand til at gennemføre 5 km. Trænet i Balance Cup. Og på vej noget meget større på, vi nu vil se.